Sidste sæson blev på lutter nederlag. 19 kampe, 3 uafgjort og 16 nederlag. Og efter at have stået og kigget på træningen i 5 minutter, er dommen klar for. Jeg er på mange måder lidt rystet. Jeg har set alt, synes jeg, indenfor. Jeg troede ikke, jeg skulle se det her. Altså, der er en 3-4 stykker, der er gode teknikere. Der er også en 3-4 stykker, der godt kan løbe. Problemet er, at det ikke er de samme 3-4 stykker. De slås, og de går op i det. Og det, jeg synes, det er helt vildt. De første 10 minutter ligner det en engelsk fjerdedivisionskamp i energi og i fight og i indstilling. Nu er de blevet træt. Nu kan de drive en vindmølle, bare de stiller sig op og puster alle sammen.